introducing to you. Så kunne vi ikke trække den længere. Katapult er bogstaveligt talt gået i luften. Yep, og vi er parate til at spænde dig godt og grundigt fast gennem musikkens univers. Vi har blandt andet dagens GT-hit. Vi har sladderservice. Og nyheder. Så hæng med i de næste to timer. Jeg er Morten Resen. Og jeg er Michael Bernhardt. Og ind på vores faksæde kan jeg se, at der er kommet en stor nyhed. Det drejer sig om The King of Pop, Michael Jackson. Han kommer nu endelig til Danmark for at give koncert. Det er en Danmarks turné, som vil bringe ham rundt omkring i landet, lige fra Skansen på Skagen til København. Startskuddet lyder den 7. august, hvor han starter sin Danmarks turné, hvor han åbner showet på Loppen i København. Og det var altså en stor nyhed. Stor nyhed, ja. Michael Jackson på Loppen i København. Og på Danmarks turné slutter altså forhåbentlig sammen med Susie at leve på Skansen. Det tror jeg faktisk, det skal jeg lige finde ud af.